godmorgen, eller god aften, eller hvornår I nu ser den. Lige nu er den eftermiddag her. Den er snart 2:30. Den her er lavet den 3.12.2011. Snart jul. Musikken i baggrunden er... Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Jeg har fået min første. Den her. Den der glattet første. Jeg kan lige tænde den. Ja, den her You Make Me Feel Good. Den er ikke helt varm. Det er en anden bedste, det her. Der er ikke nogen kontakt på. Den sidste video, den lavede vi bare lige for sjov. Vi vil bare lige prøve. Annik. Annik, hun er her ikke i dag. Hun kommer om kl. 5 eller. Så kan det være, vi skal måske være sammen eller noget. Jeg ved ikke. Som sagt, jeg bor i Herlev. Nice. Yeah. Som sagt, jeg hedder Annika. You Make Me Feel Good. Jeg har fået for havn. Mit var lyst for. Det kunne man ikke se på videoen, fordi jeg var mørkt. Jeg har været ude og købe julegaver. Det er en julegave sådan her. En pude med nogle korn i, og så har jeg lavet nogle julegaver og sådan noget. Så. Og i morgen er det advent. Anden advent, så det var også lige højt i en video. Sammen med Annik. Der hun er i morgen, der får vi adventsgaver. Jeg har sort under øjnene, jeg skal også i bad. Jeg har købt et kort til min far, og jeg er min fars kæreste. Jeg kan ikke løse, hvor der står verdens bedste bonusmor. Og så har jeg købt en lille bitte gave til min bedste veninde. En mascara fra Sparks. Det er ikke en one by one. Den er lille, den står på sådan en hylde, og det koster 40 kroner. Til min mor har jeg købt blomsterklæder. Til min fars kæreste datter har jeg lavet en sparkris og et hjerte. Og nu er den der musik baggrund, det er With You Love. Okay, Freak. Ej, hun har her nice hår. Der er måske lidt grimt, men hun har en kasse klippet heroppe. Her i den ene side. Og så er der sådan lidt hår her. Skålhår her, og så bare langt hår her. Jeg går i klub. Jeg går i skole, så. Nå ja, det er rigtigt. Jeg skal også lige synge min fødselsdagssang til Elisabeth Svenningsen. I kan finde hende inde på Facebook, og jeg hedder Annika Lykkepakker. Eller jeg hedder Annika Sørensen inde på min Facebook. I skal bare søge mig, hvis der er, men det er ikke sikkert, at jeg godkender jer. Så. Men her kommer en lille sang til Elisabeth. Hun havde fødselsdag. Jeg kan ikke huske, hvornår hun havde fødselsdag. Jeg kan lige se. Jeg kan ikke rigtig huske det.
Nu er jeg i hvert fald næsten lige har fødselsdag, så nu vil jeg synge hans første sang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to my sister. Happy birthday to you. Jeg synger ikke så godt, men der er mange, der siger, at jeg synger godt, så... Men I skal bare kommentere den hele tiden. Og jeg har lige glemt, det er nogle dumme bemærkninger. Det skal bare ikke være nogle alt for dumme bemærkninger, fordi så holder jeg med at lave mine videoer. Men tillykke, Elisabeth Svendingsen. Jeg kan fortælle, hvad jeg har. Nu er min børste. Nu er den. Så. Skal vi se her. Og slukker den lige. Så vi finder det, der slukker. Den er lidt svær at finde, fordi jo her. Så. Jeg håber, I får en god jul. Eller, jeg laver vel flere videoer. Lige nu. Jeg kan fortælle, hvad jeg har på. Jeg havde mascara på. Jeg tror, det er en rød en. Det er ikke One by One. Jeg kan ikke finde den. Og så har jeg lipgloss på. Det er en... Den her, jeg har købt på en færdig til Norge. Kan I se, hvad den hedder? Den er Cæsar eller sådan noget. Så er den med kysmund på og lyserød, og så står det der Cæsar med grøn. Cæsar. Jeg keder mig pænt meget, og snakker helt meget, men okay. Hvis I bor på Netto i Herlev eller sådan noget, ikke? Noget der på H i Halland eller sådan noget. Så er der tilbud på tykkegummi. Så er der til. Hvad? Jo. Så er der tilbud på tykkegummi. 6 pakker for 10 kroner. Jeg købte 7 pakker eller 8 pakker, men det kunne jeg ikke, fordi den blev oppe i på Skøjtehallen. Der koster de bare en 5'er til en pakke, så det er pænt billigt. Så altså hvis vi har tykkegummi, det er sådan nogle, dem her, det er Mentos tykkegummi, bubblegum, tykkegummi, gum. Jeg købte på færgen, det er også på til noget, ligesom jeg gør med den her. Man kan få dem også med sådan nogle forskellige nogle. Okay. Ja.
skal i bad, har jeg sagt det? Jeg er på Facebook nu, så... Vi spiller Tetris. Bye.